dansk film kan de se igen lørdag den 2. november. Michael Falk og Ole Ernst i krimien Mor i Paradis. I Henning Bahs og Erik Berlings version af Dan Turells roman. Det er næste lørdag kl. 20 her på TV2. Tag med Bjarne Riis til Frankrigs hovedstad og afsløringen af næste års Tour de France-rute lige om lidt. Stedet var Afrika. Manden, filminstruktør John Wilson. Han var i Afrika for at arbejde. Han skulle instruere en film, havde ansvar, pligter og et filmhold, der ventede på hans indsats. Men Wilson var fuldstændig ligeglad. Han var mere opslugt af drømmen om at nedlægge en afrikansk elefant. Oplev Clint Eastwood i Hvid Jæger, Sort Hjerte. Søndag 20.55 på TV2. Fortunas nye kryds- og boldspil. Skrab tre krydser eller tre boller på striber. Vind op til 25.000. Jollet koster kun 10'er. Efterårsleje i Fona. Leg med købsret. Panasonic 25-tommer stereo TV og video. Kun 198 kroner per måned for hele sættet. Spar 100 kroner per måned. Vælger du at købe inden for de første 6 måneder, refunderer vi hele lejen. Kom ind til Fona. Det er her, det sker. At sænke priserne på telefonsamtaler til udlandet. Det har vi gjort i årevis. Og nu gør vi det igen. For eksempel koster det kun 2,5 kroner i minuttet at ringe til Norge, Sverige eller Finland. Det er et prisfald på 17%. Ringer du for eksempel til Australien, er minutprisen 9 kroner eller et prisfald på 10%. Og listen er lang. Så tryk roligt 00 på din telefon, når du...